Som studiemedhjælper hos os, der kan man forvente mange af de samme ting, som når man er i praktik hos os. At vi tager os godt af de studerende. Vi spørger til dels deres opstart og deres forventninger, og vi evaluerer løbende med dem, sådan at de har mulighed for at påvirke deres arbejde i den retning, de godt kunne tænke sig. Og samtidig med, så har vi en meget faglig, flad struktur her. Så det er rigtig vigtigt, at de føler sig trygge til at kunne komme ud med deres idéer på lige fod med os andre. Så det er noget af det, man kan forvente, at man bliver betragtet som ligesom os andre, der er i afdelingen. Politikken er, at vi følger de retningslinjer, der ligger fra Dansk Industri. Og det er en timeløn, vi tilbyder vores studiemedhjælpere. Og det er en timeløn, der er lagt på 126 kr. I timen. Så det er egentlig politikken for vores studiemedhjælpere. Det var det her år efter praktikken, min afsluttede praktik, lidt firkantet set, så får jeg jo ikke SU, så jeg har brug for en eller anden form for indkomst. Og så er det jo, ja, så det var, jeg vidste jo, altså 126 kroner lyder jo ikke af meget, men det er jo alligevel meget, hvis man er vant til SU, og måske et lille studiejob ved siden af, så er det jo faktisk ren luksus. Så er der rigelig mulighed for at betale husleje og have det godt og spare noget op. Jamen det er ikke alle, der har valgt at fortsætte med deres praktiksted, men dem jeg har hørt fra, de har været glade for det. Jeg har dog hørt om nogle stykker, som har arbejdet under kan man sige, en minimums månedsløn lige over SU'en. På trods af, at de måske har arbejdet fuldtid eller over. Og sådan er det. Der er nogle steder, man ikke er kommet med på de der takser endnu. Og skaber de rigtig gode vilkår. Men det kommer nok hen ad vejen. I og med, at alle har været fokuseret på det her med først praktik, hvor det har været ulønnet, så det her med studentermedhjælper, så er det ikke rigtig noget, man sådan har snakket noget om. Igen, det er sådan lidt sjovt med det der med løn og arkitektfaget. Vi kan ikke rigtig, måske ikke rigtig lide at snakke om det, fordi at, vi synes bare, at det her med at arbejde, og det er bare løn i sig selv næsten ikke, fordi man brænder så meget for det. Ikke? Og det er jo absurd, ikke? At vi ikke er bedre til at tjene penge på det, vi laver. Men det er bare sådan, det er. Det er heller ikke noget, man snakker om på skolen, det her med løn og sådan, men alligevel så har det jo også en rolle i de gode forhold, at man trods alt får en løn, som man kan leve, så det ikke bliver en investering faktisk at skulle arbejde. Fordi, så synes jeg, det er der, jeg synes, det næsten bliver absurd, at så er det ikke det værd. Vi har valgt, at de studerende her hos os, de skal aflønnes rigtig godt, på en god og ordentlig måde. Og det er, fordi de er en rigtig stor del af vores tegnestue, en rigtig stor del af vores konkurrenceafdeling. Det er vigtigt, at de er her på lige fod med os andre. At de ikke behøver at have en masse andre arbejder ud over at være her. De kan fokusere på at være her og lære noget. Det betyder rigtig meget for det resultat, vi får ud af dem.